Velkommen til AgriFarm Week 2020. Mit navn er Flemming Flor Jensen, chefkonsulent plantavl, og jeg synes, det er en fornøjelse at få lov til at vise jer rundt her på AgriFarm Week. Det er jo en lidt anden måde, end vi er vant til. For i år der er det en virtuel fremvisning, hvor at konsulenterne kort vil præsentere de forskellige sorter rundt i marken her. AgriFarm Week, det er en sammenslutning af Granora, der holder det her, sammen med Mollop Mølle og sammen med Christiansminde Multisite. Og det foregår her i Klarup på Christianshøj, hvor marken eller forsøgene er på marken her. Og det er en særlig stor fornøjelse at vise det frem i år, som det normalt også plejer at være. Men det ser rigtig godt ud, og det er, vi har haft nogle fantastiske vækstbetingelser. Og vi har en dygtig forsøgsmedhjælper, der sørger for, at vores forsøg de står rigtig, rigtig flot i parcellerne herude. Så det er en fornøjelse. Jeg vil gerne vil vise jer rundt nu, men det er også en mulighed for hver enkelt landmand at gå herop og tage en folder, som dem vi ser her. Det vil være herovre ved indgangen, så man kan tage rundt og se parcellerne. Hver parcel er markeret op, og der står, hvad der er i parcellerne og hvad der er sket af behandling. Og resten, det kan læses her i folderen. Så det er I meget velkommen til at gøre på egen hånd med afstand. Så velkommen til AgriFarm Week 2020. Jeg hedder Jens Forhold. Jeg er plantavlskonsulent i AgriNord. Jeg vil fortælle om vorbælksorterne, i hvert fald nogle af dem. Vorbælk er den største afgrøde i Danmark, og det bliver ikke mindre med alle de efterafgrøde, vi skal have. Den første sort, vi snakker om, er en KVS-sort, der hedder Abbey. Det er en ny malbygsort med et højt forårstal i både 18 og 19. Det er en ny slags KVS Irina med flotte karakterer fra sprog og aksneknækning. Og den har faktisk kun karakter 0,4 i aksneknækning. Det er noget, man lægger mærke til. KVS Abbey. Vi springer over den næste. Her kommer vi til KVS Willis. Også en ny malbygsort for KVS med flotte forårstal 100 i 18 og 102 i 2019. Også flotte stråegenskaber, og det er noget, vi sætter pris på, så vi ikke mister aksen, når det blæser. KVS Crazy, også en ny aspirant. Højst ydende sort i 2019 med et forholdstal på 105 i udbytte. Står også på spring for at afløse KVS Irina. Et andet mere usund end Irina, men det er altså den højst ydende sort i landsforsøgene i 2019. Og så kommer KVS Irina, som samme mærke til Planet, er de to store malbygsorter i Danmark og Europa. Den har sit trofaste publikum. Det er en høstsikker sort, som står op lang tid, også selvom høsten trækker ud. Det er en sund sort, men udbytterne begynder at halte. Den ligger på 98 og 99 de sidste to år, og det begynder nok at koste sit publikum. Det er en stor sort i mange år, og det er en rigtig god udlægssort, fordi den kan holde til at stå i lang tid, sådan at udlægget ikke bliver kvalt. Her har vi Feedway, som er en foderbygsort efter navnet. Forholdstal 104 i 18, og så lidt lav udbytte i 2019. Det er en forholdsvis stor sort derude, og den afløser efterhånden Laureka og måske også Evergreen. Det er en tidlig sort, og 4 dage tidligere end de andre sorter. Det er mange, der godt kan lide. En fodersort. Her har vi Stairway, som er en potentiel malbygsort. En krydsning af KVS Irina og Crossway. Og ligger flot i udbytte, 104 og 102, det er en dansk forædlet sort fra Nordic Sea, som nok også vi kommer til at se meget til. Her har vi New Way, som også er fra Nordic Sea sammen med Feedway, som er en middeltidlig. Den er sund på bladplet og skoldplet og ligger på ca. 100 i gennemsnit af de sidste to år i udbytte. Det skal nok blive en pæn stor sort. Vi springer et stykke vej, så kommer vi til en sort, der hedder Wish, som er DLG, de repræsenterer fra Syngenta. Den kommer her. Det er en højstydende sort, den højstydende sort over 3 år, med 104, 104, 103. Det er ret imponerende høje udbytter. Den er en sund sort, men den har en lidt høj karakter for strømmeknækning på karakteren 7, og det er lidt træls, men det kan man selvfølgelig hjælpe lidt med noget vækstregulering. Sandsynligvis en stor sort i de kommende år, på trods af det dårlige strøgenskab. Her har vi flere, som jeg kalder en foderbygsort, som er solgt. Kunne måske også have blevet en valgsort, men det blev nok mest en foderbygsort. Med flotte udbytter
og har været med i mange år, men ligger på 100-400. De sidste to år, det er sådan set stadigvæk flot. En sejt sort, som har ret stor udbredelse. Så har vi Elinor, som vi troede blev en malt sort. Den har ikke rigtig slået an, og udbytterne ligger på ca. 100. Den har nok set sine store dage. Karaktererne ligger på 6,5 i strønneknækkene, det er forholdsvis meget. Den er måske nematodemortalig, og det er heller ikke så dejligt. Den burde være en malbygsort, men malterien tog den aldrig rigtig til sig. Vi springer over den næste, og kommer til Laureate, som er en syngentasort, som sejt repræsenterer. Det er en sort, som havde rigtig høje udbytter i 15, 16 og 17, og som kun moderate her i 18 og 19, så den er nok ikke blevet så stor en sort, som den kunne have blevet med de her lidt moderate udbytter de sidste to år. Men en sort, der er beregnet til at lave malt til whiskyproduktion, men selvfølgelig begrænset omfang i salg. Så har vi Applaus, som er en stor sort i sejt-regi, DLG-regi, som ligger rigtig flot i udbytte 104-102. Og det er en forholdsvis velafprøvet sort med 4 års resultater i landsforsøgene. Den vil nok blive solgt som foderbyg og er ved at have ret stor udbredelse. Kommer nok til at afløse flere lidt, vil jeg tro. Vi går ned til RGT Planet, den største malbygsort i Europa og i Danmark. Det er sammen med Irina, de to målesorter, man afprøver maltsorterne op imod. Altså en meget velkendt sort ved malterierne. Udbytterne er på vej ned. De har været højere tidligere, men nu ligger den på 98 og 100. Så det er nok en sort, som er på vej ud efterhånden, som andre maltsorter kommer til. Også fordi den har ubehagelige egenskaber på strønneknækning, og så er den forholdsvis usund. Men malterierne kender den og er ligesom indstillet på at bruge den sort. Den sidste sort, vi har, er noget af det forældrene. Den hedder Prospekt. En fra sejt, som får lidt svært ved at slå an, fordi den havde et dårligt udbytte i 2018 på kun 93. Og der skal egentlig mange gode år til, for vi får et godt gennemsnit, der kan rette op på det. Det er en meget sund sort, og med stor potentiale, men der kommer til at slås med det her forholdstal 93 i 18. Sådan her kan det være lidt uretfærdigt. Det var det, jeg havde om sorterne. Men ellers har Vårbyggen i 2020 haft en rigtig god start, fordi vi efterhånden som vandet det er begyndt at dreje ned i slutningen af marts, så har vi haft et rigtig godt tørt såbed og så. Ja, det er så afgørende for Vårbyg, at man får så i et godt såbed. Og det har vi faktisk på alle steder. Så her status her, hvor vores Vårbyg efterhånden er ved at skride her 2 til 2,5 måneder efter såning, det er, at vi har haft en rigtig god vækstsæson. Vi har mange steder begyndt at putte lidt fosforgødning og lidt kvælstofgødning ned, når vi sår, og det giver en rigtig god start for de her små Vårbygplanter, som egentlig ikke har en ret lang vækstsæson. Og det begynder vi at se nogle rigtig gode resultater af. Med hensyn til sygdomme, så har vores vårbygssæson indtil nu været fornuftig. Vi har ikke haft ret meget bygplet og bladplet, og vi har heller ikke ret meget rust derude. Så det er faktisk været en rigtig god start på vores vårbyg. Og hvis vi får lidt vand, sådan cirka hver 10 dag, så skal det nok blive fornuftigt. Nu kommer vi over mod veden.